Okay, Anders, tryk på den knap, der er til godt. Den er jo lige ved at vælte. Skal jeg gøre det så? Jeg er sikker på, at det er benzin på. Ja, helt fuld. Man ser tændrøret ud, når jeg tager af en fugtig. Du ser bare, der er benzin her. Det er den der pumper, den her. Vi kan nemt bruge den på en måde. Der lægger benzin dernede. Det ved jeg. Det er da ikke meningen. Eller du har på benzin dernede nu? Hvorhen? Jamen det er fordi jeg trykker på sugen. Den kan ikke.